Den er okay. Jeg skal på sygehus på mandag, så må vi se, hvad lægen siger derinde. Jeg ved ikke helt endnu, hvad der er galt. Noget galt er det i hvert fald. Hvordan er stemningen på holdet lige nu? Ja, den er selvfølgelig super god efter en god sejr mod Aalborg. En start, som vi gerne ville have, og vi jagtede efter, og så starter jo turneringen her nu i morgen, og ja, den er jo endda vigtigere, så vi glæder os til at komme i gang med turneringen og de fede kampe, der kommer fremover. Nu nævner du selv, at første kamp i ligaen, den starter i morgen. Hvordan bliver det at spille første hjemmekamp her i Phoenix Tag Arena? Og det har vi glædet os til. Vi fik en lille forsmag i forhold til stemningen, når vi spillede hjemme mod Flensborg. Men det er helt klart, nu er det en tællende kamp, og vi er virkelig glade for at spille herinde, så det glæder vi os til.